Hej og velkommen. I dag vil jeg spille noget minigolf. Ja. Det håber jeg kommer til at gå godt. Det skal gå godt. Så ja. Nå. Nej, det skal vi ikke ind på. Vi skal play. Ja. Vi tager den der. Nu må vi scrolle lidt om. Jeg må sige, at jeg er ikke så god. Jeg er overhovedet ikke god. Jeg tror bare, jeg tager den her, så gider jeg ikke mere. Så vil jeg i hvert fald finde noget. Om 19 dage, nej ikke 19, hvad fanden taler jeg? Om 11 dage er det mit fødselsdag. I kan også søge mig på Facebook. Kasper. Ja, Kasper, og så har jeg et billede. Synes jeg selv. Nej, hvad? Så ja. Så en til. Shit. Nå. Ja, jeg håber I nåede videoen. Vi ses. Hej.